words to hear the sound. It's trying to shut me all down, and I hear it deep inside, but it's speaking to me right now. Like, quit it, man, you will not make it. You will never get this crown. But it is these temptations that just trying to shut you down. But wait, hey, I did not listen to that. Cause you want me down at the bottom, but I don't wanna live like that. Man, I wanna live brave, and I wanna live good, and I wanna do things that I should. Now, you try to tell me that I'm nothing. I'm like my dude. Listen, I'm done with that, but I don't wanna live this way. So I've been on my path. Yes, I chose a different way, and I've been going hard this every single day. So do not tell me what to do. Instead, leave this place. I'm a knight and damn not darkness, I just lie. Yeah, look it out, get it gone. Pushing it down, I figure one. Cause I am just making the moves for the journey I'm getting on. So I'm gonna chase these better things and stack up all of my benefits and kill all these fakes that eternally are better. I'm like, whoa, whoa, I really want them gone. So I can have some rest and I don't have to run. So I will open fire, I'm emptying my gun. So this, once and forever, can be done. Done with that, but I don't wanna live this way. So I've been on my path. Yes, I chose a different way, and I've been going hard this every single day. So do not tell me what to do. Instead, leave this place. Velkommen til, mine damer og herrer. Endnu en gang har vi altså noget fantastisk CS på programmet, når vi altså har OPA. Der skal ilden i CS. Main playoffen. Jeg er ingen tvivl om, at det er altså et giftigt map, vi kom ud på sidste gang, vi spillede netop det her map. Så kørte de altså modstanderen fuldstændig over. Og nu skal vi altså se, hvad de har tænkt sig. Tre spændende maps, der altså kommer i spil. Vertigo, Dust 2 og Inferno. Og vi starter altså ud på det første map, hvor vi altså har et SC-mandskab, der skal ind og se, om de kan få retaket. Det ser lige pludselig svært ud, men prøv lige at se her. Stærten lige pludselig står på sejlet. Finder sig lige pludselig to hurtigt. Og den tredje, han lukker fuldstændig ned for. Det er en sindssyg start op, fordi jeg så får taget. Ja, så en 2-2-situation, vi står overfor. Men Stær, han har altså åbnet fuldstændig op for godt af posen. Og Nothal, vi kommer altså også lige ved, at han bider kage. En sindssyg start på op her. Og Stær, der har så virkelig godt nok, finder et fantastisk play frem. Så bare se, om de kan få kørt den her runde. De ved altså godt, der er forsæd fra netop det her SC-mandskab. De er standard efterhånden i den her second round. Og ligeledes har de altså også en masse granater i spil. Opa, som vi altså kender dem for. De altså godt kan lide at stå langt tilbage ned omkring rampen. Så kører de altså nærmest i de sidste sekunder. Og ja, det er et hårdt tag, der altså lige pludselig kommer med Deagle. Barry, der altså får en lige i brystkassen. Går altså helt ned på 22 HP. Skal altså huske på, at de skal passe på, at de kommer til at gå det for hurtigt. Der kommer altså også en kontakt ude i midten. Og det er netop herude. Tavsen, han lige pludselig står. Det ser altså, at han er klar til det. Går altså taget et fantastisk ting. Går altså ud og straffer ham bagefter. Håber der er altså bare stille og roligt sætter kursen mod B-side i stedet for. Nu har vi altså to spillere lige nu. God Molotov, der kommer ud på midten på Guardian. Men vi har så en over default, så kan jeg ikke planen fuldstændig på det her open mandskab. Men lad os nu se, granater, de kommer så vælten ind på sidet. Der står to spillere herinde stadigvæk. Ingen kommer i spil i første omgang. Pave der, så bliver straffet. Vi ser Tavsen igen. Han har så lige på, at de kan få lavet den gyldne plan. Nu må jeg så ud og farme nogle dollars ude i midten. To spillere, vi har tilbage. Men se lige, hvem der står hernede bagved. Det må ikke ske, det her. To spillere, der ryger ned. Opa. Åh, det koster så dyrt. En spiller, vi har tilbage. Der er så tonser ind. Han får også ikke helt lov til det, men det går også hen og bliver så dyrt på det her OPA-mandskab. Der har så helst gerne skulle have kørt den lidt mere clean. Jeg vil da lige se det her lille replay. Hvor Stær selvfølgelig fra pistolrunden
Hvor han altså bare står og gemmer sig på sejlet og finder tre hurtige kills. Det er fantastisk at se den her unge knight. Han er altså også lige pludselig åbnet op for, hvad Opa de altså har behov for, hvis de altså skal få taget en sejr. Det er fantastisk at se. Tre hurtigt til ham. Og så ryger han altså ned bagefter. Men lad os da bare komme ind i en tredje runde. Vi skal have Opa, der kommer til at stå på det hele. Så skal jeg altså se, om de kan farme nogle dollars med de her SMG'er. Og ikke nok med det. Så skal de altså helst få alle våbne med til næste. Den er rolig her til at starte med. Opa Tavsson får så en på bøtten. Han har altså en AK hovedet. Han skal altså passe på, at han ikke kommer til at give for meget væk. Der er ingen tvivl om, at informationen i hvert fald givet videre. Popdoggen, den har altså lige pludselig bliver åben. Kommer spil fra Lissier Stater, kommer frem, finder altså et fantastisk dobbeltkill. Flæssen sidder altså også virkelig spot on. Et SC-mandskab på CT-siden, der altså bliver tvunget tilbage. Det kan godt være, at de starter med et hovedskud af stedet, men det ender altså med der. Han lige pludselig finder sit fjerde kill i runden. Farmer sådan en helvedes masse penge. Og ja, det er dejligt at se for det danske mandskab. Opa, der altså har valgt det her map. Prøv lige at se Tavsson. Det var en lidt voldsom spray. Så får de altså kørt en sindssygt god runde. Og netop der, der har altså fået farmet en masse penge ind i banken. Men det er altså den her runde, vi skal se, om de er klar om Opa. Fordi det er altså det store køber. Vi har så også AVP'en i spil overfra. Netop modsatte side. Nu, de er så virkelig skal smadre det hele fuldstændig. Sigtig mandskab, der altså har brugt samme de penge. Puh, her de mister meget HP nede på den anden side, nede på rampen. Der er jo der altså helt nede på 16 HP. Håber altså, de kan køre de her SMG'er afsted igen, men de mister altså ekstremt meget liv på at stå hernede ved sandbags. Men prøv lige at se, Tavsson der så altså lige pludselig får lov til at komme op og stå og spille tæt for smoken. Lige ved at blive straffet, og så bliver han timet bagefter. Så er lov for tradet. Vi har så gerne se, om han kan få samlet et nyt våben. Det får han ikke helt lov til. Stadig ikke, at Opa ser en lille smule stress ud for dem ned omkring rampen. AK'en der så falder ned bagved ryg, så der ikke får lov til at få fingeren i den. Men han har så også lige ledet sad med fingrene ned i kagedåsen. Nu ser han sammen herude på baling. Ah, Notan. Jeg så håber, han kan få lavet et play, inden hans 12 kammerater er på vej derovre. Det er så ikke helt tilfælde. Lad os se, hvordan han lige kører tilbage og henter en lille granat, der ligger nede i spawn. Ja, selvfølgelig den her ny opdatering, der så gør, at der er mulighed for, at der måske kan komme nogle flere granater i spil. En 35 sekunder tilbage. Det er Stær, der skubber om. Åben hele ballet. Smukken er i hvert fald kommer til ventilationen. Så kommer flassen bagefter. Barry skal sende sig afsted. Og den kommer netop her. Så siger det altså midt for Barry. Ind og se, om han kan få åbnet op. Han har så også lov til at få lov til at komme på den anden side af smoken. Det er altså et vigtigt kill, han får taget. Desværre, så mister han sin holdkammerat og har simpelthen ikke livet bagefter. Ikke den runde, vi har håbet på. Men vi kan altså trøste os lidt med Opa. Vi altså stadig ikke har penge nok til at få købt op. Her på det første map i det her BO3-opgør. Vi kan altså se i toppen af skærmen, både i freestime og selvfølgelig også i toppen op over radaren, hvilke nogle maps vi skal ud på. Det er altså et map, som Opa de har valgt. Det er netop det her map. Dust 2 bliver andet map. Opa spørger sig lige præcis. Og kanten smoken ligger altså, forkert han så ikke får set ham. Det er faktisk endelig nu her. Det er altså rådet ned til at starte med. Ikke den starter, vi havde håbet på her i den femte runde. Så har vi netop Noten, der skal ud og se, om han kan få lavet nogle ballader over på det her B-side. Der står mange spillere herovre. To ved Guardian. Og så står der altså en inde på B-side. Og to alene på A-side lige nu. De kører dog tæt på hinanden. Altså også godt at se, at de altså kan få ud af at køre sammen. Det kan altså være Opa, de bliver straffet på det. Men det er altså et skil. Han får taget til start med Barry ryger dog ned bagefter. Så kommer der altså også en fuld rotation med det samme. Fordi altså stadig står den her 2-2-format. Toften er altså kommet at spille. Smukken bagefter. Nu vil de altså gerne op på det her A-sart ryg, så der i hvert fald skal sende sin holdkammerat afsted. Det er lige præcis, hvad der sker. To spillere, vi har her. God Molotov, der kommer fra Notan. Ligger altså lige i hovedet på ham over. Fordi han er så tvunget væk, og bum, kan blive plantet. Så det kan godt være, Opa, de er bagud med en spiller, men vi har lige pludselig bumpen plantet. Det er simpelthen udsikket.
Så ser vi, om de overhovedet får lov til at gøre det. Pladsen er altså kommer i spil nu her fra Nota. Den sidder altså lige i smasken på rigtig mange spillere over på den anden side. De står to spillere lige nu og vinker. Bumpen halvdelen af tiden er altså gået. Det er så også ind. De har en smuk, der der kommer til bumpen. Ja, det ser lige pludselig godt ud. Nota han sidste spiller tilbage på lang. Det er næsten for lang en vej, han lige pludselig skal igennem. Der er et kæld. Der sidder altså defuser bomben. Hvor ikke helt tagget. Kom nu, du har en ny chance. Oh ja, Nota, der får gjort det til allersidst. Hvor er det kølige hold nu fast? Hvor er det på et splitsekund? Han ikke får lov til det. Opa, der fuldstændig fraskriver dem rundt over på CT-siden. Og så er de altså tilbage. Nu kører jeg sandsynligt på en lille forsrunde. Det var de slet ikke tilfreds med en 3-1-situation. Og alligevel, så er det altså Nota, der napper det fuldstændig på dem. Dejligt at se. De har så stemt derind, og de har allermest behov for det. Vi kunne altså se timeren. Den var godt nok helt nede på det sidste hår. Så den er altså lige præcis fortaget. De her to spillere, han har behov for. Men det kommer faktisk i kø for dem herovre. Der er der jo et knivskarp i midten. To hurtige kills, som fortaget. Puha. Nu kan han altså også lige pludselig at vise tænder. Den unge her. Det er altså det, vi netop har behov for. På det her OPA-mandskab. Jeg har så også gerne se, om de kan få kørt den her runde. Noget clean. Det er der altså for upgradet. Får han så pølsekoldt den arbejde med. Oh nej, den her Deagle. Den har altså været giftet tidligere. Og så laver han masse skade. Hvis han bare lige havde lidt mere styr på den her Deagle, så var der altså tæt på et dobbelt kill. Men det er altså kun en enkelt at ryge ned. Sausen har lavet livet. Vi altså har Opa, der altså lige pludselig måske får rigtig godt styr på det her. God smuk, der kommer. Jeg har altså ikke andet for, at det her SE Esport på CT-siden, de bliver nødt til at trække sig tilbage. Det var et køb fra dem. Men det var altså ikke helt godt nok. Opa, der har altså svar igen med det samme. Den her lidt smule heldige runde for Notan. Jeg har altså lige pludselig bare sat dem netop på speederen igen. 5-1 allerede her på det første map. Det ser altså godt ud indtil videre. Jeg kan ikke helt afskrive det. Mange hold, de har altså stadig problemer på CT-siden, og Opa, de har altså også i nogle af de andre kampe, vi har set, tabt nogle af de her lidt dumme runder. Og det her er altså fantastisk, at de sidste to, de altså også lige bliver nedlagt. Og så får vi altså lige pludselig et mandskab på CT-siden til at holde en fuld spar i stedet for. De er altså lige pludselig til at kæmpe omkring de her to våben, så det er godt spillet af Opa, der er på jagt. Og får lige pludselig gjort, at den her runde, den er i hvert fald på papiret, skal være noget nemmere for dem. Så er det altså rygsum. Lige S. Jeg har så også fået fat. Det er alle våbner, men det er altså endelig kamp, der åbner. Det er der. Der er så åbner det hele. Det er dog fuldstændig flasset ned på den anden side, men han står fast i kanten. Nej, nej, nej. Du må simpelthen ikke se, han står og har så store brede skuldre. Og Nota, han har så fint styr på, hvad sker over på det her B-side og den sidste. Han fanger altså godt nok Nota, men han bliver altså lynhullet lukket ned. Jeg tager som bagefter. Jeg håber, der er altså bare igen for at køre en rigtig god runde. Se om de kan fortsætte det her gode spil. Noget hurtigt ude omkring midten har vi altså til at starte med. Det er altså Tavson. Jeg håber, han måske kan sende et hovedskud afsted, men han får ikke helt ramt sit skud. Til gengæld så har vi altså lige på din Nota. Der altså står noget bedre til at fange den første spiller. Prøv lige se, hvordan han presser på med det samme. Tænker altså også en lille rotation i gang allerede. Gary, han står altså allerede ude. Ej, de har slet ikke styr på det over på CT-siden. Bavit der altså kommer i ryggen. Finder han lige på til to hurtigt bagefter. Et CT-mandskab, der altså sejler rundt lige nu. Godt nok Barry, der måske lige er lidt for hurtigt på, men han har selvfølgelig sin holdkammerat ved sin side. Ja, Tavson. Og så får traded hans holdkammerat, og så har det altså kun netop Konstellar tilbage. Håber altså på, at han kan få den her M4 med til næste. Uha, Opa. Altså, en rigtig god start, de har fået her på det første map. Jeg har ingen tvivl om, at de er selvfølgelig også kæmpe favoritter til at nå sindssygt langt i CM1. Playoffen.
Lidt at se. Han altså bliver lukket ned til sidst. Det var lige ved at koste måske lidt for meget. De får altså fint styr på det. Og så kan man altså godt forstå, at de kaster håndklædet en lille smule i ringen. Det her CT-mandskab, SC Esports, der har altså virkelig godt nok skal få styr på, hvad de skal gøre anderledes. Fordi de er ikke nok med. De, der har CT-siden, står så helt godt. Og så rammer de altså heller ikke helt deres skud lige nu. Og det koster altså bare dyrt. Når det her OP-mandskab, de altså bare kører noget mere samlet. Jeg har altså set netop to spillere lige nu, der står og stikker fuldstændig af. Notan sammen med Stær. Jeg har altså de to, der leverer varen på det her OP-mandskab. Mens vi altså slet ikke har rygsøg i gang. Men det er selvfølgelig fløjtende ligegyldigt. Hvis han altså bare har sendt kærligheden afsted til sine holdkammerater. De kan fortsætte. Altså en lille forsrunde, vi har. Det her SC Esports. Nogen har altså købt lidt mere end andre. Men til gengæld får de altså også pladsen lige nu. Prøv lige at se et lille gap der i smoken. Det er altså Notan, der tager det fuldstændig med kysshånd. Det er altså ikke noget med, at de kører for hurtigt. Det er den klassiske default, vi ser for Opa lige nu. Tavsen, der står og holder med. Det er lige lidt for meget til den gode side, Notan. Der er ikke nogen grund til at stå og pante dine flasker hernede på den anden side. Altså, alt for giftigt, der bliver du altså nødt til at klare positionen først. Det får du altså absolut ikke godt. Men igen, så er det altså en god molotov, der bliver kastet stadig står, og selvfølgelig også bliver fyret igennem. Hvorfor der altså gerne bare vil op og se, om de kan få taget. Sighted hop, som det altså ser ud til, uden store problemer. Og igen kommer de altså til at spille bag smokesene. Det er altså ikke sjovt at spille på set i tiden. Åh nej, det her booster, altså lige på, de kommer i spil. Der er mange hold, der er altså ikke rigtig for skudt op. Det er nærmest klassisk. Han er altså næsten altid stor en spiller herop. Vi kan se, hvordan han er så også lige pludselig begår under skade. Skal vi altså få? Opa, det må I ikke gøre det her. En 2-2 situation, vi kommer til at stå overfor. I må ikke smide det her væk, da I simpelthen ikke behov for. Vi ender lige på din 1-1 situation. Han er låget på sitet. Og Rygso. Han får altså lige pludselig fundet et godt kill med AVP'en til sidst. Men puha. Rygsud har altså fået taget sit fjerde kill. Ligger altså med en ADR på 45. Det er altså ikke hver dag, han ligger så langt ned. Det er selvfølgelig også på bekostning af hans holdkammerater. Der altså har fundet lidt mere rytmen. Ej, ja. Der. Puh, her. Det er altså ikke sjovt for Rygsud. Jeg skal starte runden med, at han lige pludselig får et kæmpe kram. Og de her unge knatter, der lige pludselig hopper på ryggen af ham. Puh, spiller lige pludselig low. Det er ikke, hvad de har håbet på, men der er stadig ikke muligheder for, at de kan lave en masse. Rygsud er i gang med at line op til sit klassisk wallbang. Finder dog ikke noget på det. Fordi vi har altså det scene, der står boostet heroppe ved kranen. Det her, det er altså et sindssygt farligt boost, for der er ikke særlig mange, der spotter op i den her vinkel. Og lige så har vi altså takt ud i midten. Der er det altså igen Tavsen, der er virkelig her. Og skarp to hurtigt igen. Nej, ja. De har slet ikke noget at skulle have sagt ud i midten. Tavsen, han tager det altså virkelig med stil herude. Fuldstændig vanvittigt. Som han altså bare ødelægger om. Så har vi altså Stær, der lige pludselig kan høre, kommer Vinter ned, så kommer han altså bare med et prefire. Han finder godt nok kun en enkelt på det, men laver altså en masse skade på nummer 2 også. Nej, ja. Hvor har de ikke meget at skulle have sagt over på den her seneste side. De laver godt nok gevaldige store fejl, og det er altså Opa, der virkelig bare tager den ene runde efter den anden lige nu. Bare en ny chance bagefter. Igen er det altså en lille forsrunde, vi har af trappen. Altså det her, det er næsten for nemt. Nu må jeg måske godt lige se, at Rygsø, han måske ikke lige helt har fundet rytmen. Han skulle nok højst sandsynligt have fået et dobbeltkill. Kom igen. Så kan de altså fint tage dem ro. Og der er en, der står i kanten af smoken. Kan altså blive giftigt. Går så lige præcis forbi ham. Pladsen kommer i spil. Den bliver han altså ikke påvirket af. Så kommer der altså det her second kill. Men Rygsø, han mister sin holdkammerat Barry. Og så står og fumler med granaten hernede. Så tager de altså bare igen tempoet fuldstændig ud af kampen. Opa, der er altså i en 4-3-situation. Der er altså en, der kommer ned og søger omkring rampen. Han
Får han selvfølgelig også fuldstændig tarm på det her. Okay, Rygtur, han har altså lige præcis bevæget sig tilbage, men han står så og ser der igen. Der er helt til skud. Og bliver han sig selv tagget, men prøv lige at se, hvordan stær han er altså lige på det at komme i ryggen på, men de er slet ikke klar på det. Der er ingen tvivl om, at Vertigo, det er altså ikke et map, som de måske havde ønsket, at de skulle ud og spille. Det her SCE sportsmandskab, fordi puha, har de godt nok ikke særlig meget svar igen med. De er lige en gang imellem, han er lige ved at komme tæt på. Vi ser her, hvordan de altså står og roder rundt ind i alt den her utility, der bliver kastet afsted også. Det koster altså bare dyrt. Og igen får han simpelthen bare må holde sig tilbage med den her deagle. Og håber, der er altså for at sikre deres 10. runde lige nu. Jeg siger, der altså skal til at gøre noget. Ellers så får de altså godt nok en kæmpe losing på det første map. Det kan altså godt være, de dør lidt hister her, men de har altså rigeligt med penge i banken. Det har åbent mandskab i hvert fald til 3 køberunder mere, uanset hvad der næsten skulle ske. Og så er vi altså nærmest over på modsatte side. Det er altså nu, de skal se, om de kan få svaret igen. Der er selvfølgelig en chance mere bagefter. Der er ingen tvivl om, at 1-2 runder, det er specielt ikke sjovt at være på CT-siden. Og så skal over på T-siden bagefter, selvom mange af dem får taget mange runder hårde. Men prøv lige at se her. En ude på reglen kommer til gengæld ud. Flassen kommer i spil bagefter. Han skal straffe sig ud. Åh, han må ikke få lov til at have. Nu får han altså også lige på sin hjælp. Det koster så dyrt. Opa, der er så lige på din kop kørt det her angreb godt nok. Kommer altså for meget en efter en. Nu skal de altså lige på de to spillere på. Og de får stadig ikke kørt på det her. Jeg tror, det er ganske fornuftigt, de trækker sig tilbage. Og så lige får 0 stille runden. 93 situation. Vi ser, der har så fået den her smule til at starte med. Så der er så stadig op og søge og håber på, at han kan finde det første trade kill. Det er ikke helt fundet endnu, og de har så brugt en masse utility på det her angreb, som altså ikke helt kom til at lykkes for Opa. En ude, helt ude bærs på reling. Så der er så stadig står og søger med AVP'en. Så er det altså Barry, han er den eneste, der har en lille smule utility at arbejde med. Der gang til at spille bunden, altså lige pludselig bliver nedlagt. Nu ved de altså godt, det er herude på det her B-start. Det kommer til at foregå. En masse spillere, der kommer til at stå hårde. Der kommer til undsætning. Den er lige på de dobbeltkit bagefter. Jeg forstår ikke, hvad det her CT-mandskab, de skal frem og peak sådan her for. Det kan godt være, de har en spiller nede i ryggen. Men det er simpelthen for vanvittigt at se på. Der er 2 spillere, der bare tonser i hovedet på Opa. Barry 20 HP tilbage. Det er ikke meget, han kan gøre. Han er altså sandwichet, men puha, det her SC-mandskab. Det er altså ikke kønt at se på. To, de altså laver en kæmpe fejl ved at bare tonse afsted på den her måde. De små fejl, der altså kan koste dyrt. Så kan vi altså også lige pludselig, hvordan der er blevet kastet et våben for meget. Men så har de altså penge nok til næste. Det er nogen for mandskab. Der altså nok har fundet ud af det her hurtige angreb over på B-side. Det er altså, jeg skal justeres. Men det var altså ikke helt os kønt at se på. Det er altså ikke helt, de kønt at komme op. Åh, der, det er så tæt på, han får lov til at komme hele vejen op og rampe dem her i smokesne. De er altså lukket ned på det lige i allersidste sekund. Det er et køligt play nogle gange, er det altså det, der skal til. Nej, han lister altså igennem 2 smoke, selvfølgelig også sin egen. Kommer altså lige på stien og finder trade kill, men nu skal de altså passe på, at AVP'en står og spotter dybt. Og det er Barry, der lister direkte ind i AVP'en. Men prøv lige at se her, vi har en spiller, Norton, der står alene herinde. Hans holdkammerat står altså og flasher ham frem. Det er en lille smule ærgerligt, når de får så meget plads, at de måske ikke nogen gange bare lister. Så man bare tager det sammen i stedet for bagefter. De to, som vi har tilbage i 2-4-stationen, så er det altså nu. De kender at levere varen. Det bliver kastet direkte ind i, men bomben bliver plantet. Så er det altså nu. Du skal også gøre det. Der står altså alt for mange spillere omkring ham. Der har ikke noget at komme efter. Jeg ser Sport. Så lige pludselig får sikret deres 3. runde. Heldigvis kan vi dog stadig se på, at bankbogen, den er altså stadig ikke kønt at se for Opa.
Selvom de gerne så kan få styr på det. Et alt for klassisk nemt kælderyg, så han altså også får fingrene i her. Ikke rigtig nogen flashes, der bliver kastet heller. Men altså ligger særlig godt til ham. Vi er så gerne ud og se, om de altså kan få taget det her trade killer. Prøv lige se, hvordan han har afskedet sin position. Han når dog ikke helt at trykke på aftrækkeren. Ingen tvivl om, at Rygso, han har ikke helt fundet det her spil med AWP'en, som vi kender ham for. Der er selvfølgelig stadig masser af muligheder, om vi altså stadig kun er på det første map. Det ser ud til, at de måske gerne vil køre noget split. Tre ude omkring midten. To under det her B-side. Så det her er nok højst sandsynligt split mod B-side. Lige præcis det, der bliver sat i gang. Nu kommer det altså til at gå stærkt. Åh, der står en herude på reling. Han kan ødelægge det hele fuldstændig. En kugle afsted. To hurtigt bliver nedlagt. Han må ikke få lov til at skyde så mange. De får altså lov til at komme ind og få plantet bomben. Vi har en 3-3-session, men der kommer altså en ned i ryggen på dem. Er de klar på ham? Jeg forstår ikke helt, hvad der er. Han står og kigger i jorden for. To spillere, vi har tilbage. Towson og Barry, de tager sig beslutningen om at køre fremad. Det er lige pludselig vigtigt for dem. Towson, der finder det første kill. Nu har de altså lige pludselig fået taget CT-spawn også. Men vi skal altså huske på, at bomben er stadig plantet default. Flasken kommer at spille bagefter endnu på reglingen. Han finder altså lige pludselig Barry. Towson alene tilbage. Kan ikke få gjort det, desværre. Og den fjerde runde er altså i hus for dem over på CT-siden. Dejligt at se, at der kommer noget bevægelse, men det herude, så starter noget bagved. Forstær, der står og kigger ned i jorden. Det koster altså dyrt. Og selvfølgelig lige tak til den her dejlige lille support, der selvfølgelig altid er på kanalen. Vi tester altså lige pludselig har mulighed for at sende nogle emojis afsted. Så har vi selvfølgelig også Angel, som så også lige skal en tur flyt ned i godt af posen, så du altså også kan få kastet nogle gode emojis afsted. Selvfølgelig tak for supporten. Det er altid dejligt. Kæmpe spurte. Åbningen er altså fundet. Det er godt nok lov på HP'en. Finder altså det her åbningskæld. Åh, oh, hvor er det? Så lige pludselig har nogen sådan af problemer, men han får måske gratis kæld, så alligevel ikke. Han står altså kun med Galil. Det er altså ikke altid lige sjovt at spille med en Galil. Nogle gange så skyder den altså en lille smule underligt. Det er nok også højst sandsynligt, derfor han taber duellen. Men der er så lige pludselig to spillere, der har ramt en lille bitte smule. Det her, der er så også low. Der er altså en 4-4-station. Okay. Ikke langt fra. Han er altså går hen og misser det her. Der står altså lige her ved Graham. Kommer de altså ikke helt godt nok op. Bumpen er lige pludselig bliver kastet ud med det hele. AWP'en må ikke få lov til det her. Kom nu, Opa. I bliver nødt til at køre det her angreb sammen. Og det får I altså ikke helt gjort. 10-5 første halvleg. Opa skal en tur på CT-siden. Nu vil jeg så se, om de er lidt skarpere derovre. Så bare kom i gang med second half. Ja, så skal vi se, om det her Opa, de altså er knivskarp. En vund pistolrunde. Så kan det altså være, det her det bliver forholdsvis hurtigt lukket. Og igen, så er det altså hurtigt ude omkring midten, hvor de altså kommer tonsen afsted.
Barry. Og så kaster flæsen. De står og så vinker på den anden side. Tarsen får ikke helt ramt til skud, får sig en ny chance, for så slår til at stå Reed over bagefter. Prøv lige at se, hvordan de så bliver klappet fuldstændig ned bagefter. Igen, så fantastisk. De her pistolrunder, de sidder altså bare lige skabet for Opa. Nu er de altså bare lige frem og bukserne an. Og det har de altså nu gjort i rigtig mange gange på den her CT-tiden. Og det her, det ser bare så let ud for dem. Lige præcis sådan noget her, vi har behov for. Vi skal altså ind i den her runde, hvor der altså ikke bliver investeret noget som helst fra dem over på modsatte side. Men det er de altså med at få købt til næste, så skal den her runde altså køres uden noget tab for Opa. Og helst gerne den her MP9 fra Barry eller selvfølgelig Rygso. Det er helst af de to, der farmer en masse dollars. Lige nu, hvor de altså også bare tager tempoet lidt ud af kampen, ved jeg så godt, at de kan få brugt en masse penge. Ved at håbe, at de får kastet en masse utility væk. Ja, selvfølgelig også noget, de tænker over det her SC-mandskab. Der nok højst sandsynligt godt ved, at runden er måske ikke deres. Men kan de måske lige få et lille bornplant, så vil det altså være vigtigt for dem. Stille og roligt går det godt nok. Det var nok bare at få snakket ting igennem, hvad de skal gøre til næste runde, hvor der altså kommer køb, pladsen kommer at spille. Moseren, der sprayer i vildskab med pølsekolten, den er altså ikke altid lige til at regne med. Det er altså godt, han har tavset. Han er helt der altså fuldstændig slapper ned den her blok, der altså lige pludselig kommer at spille bomben. Flyver hen over Guardian. I finder altså en spiller på det, det er altså en pølsekolt, der bliver tabt ude fra Nosan. Den bliver dog samlet op for Tavson, men han smider til gengæld også et for mas på det. Så de mister faktisk et enkelt våben på det. Så den her blokrunde går faktisk hen og bliver okay for det her SC-mandskab. Jeg ikke havde forventet det helt store. Det er altså netop den her runde, de går klar til. Det er da imponerende. Nu har vi blivet ved her til aften. Tak for supporten. Blommen er altså også mulighed for at sende nogle emojis. Se om de altså har styr på den her CT-side. Se, der altså har masser af utility, og de tager den altså også med ro her til at starte med. God flash, der kommer fra Rygsum. Her er altså hans 12 kammerater, der lige over for klider, der ikke står noget i gul område. En timing, der vil noget Townsend, der altså bliver straffet på det her. Jeg håber altså på, at de måske kan lave et boost hen over smoken. Så altså håber på, at han kan få fingrene i det her våben, som Townsend lige har tabt. Det er altså dog ikke tilfældet. Lad os se, hvad de har tænkt sig. Nu så der i hvert fald står lidt mere alene på B-side. Og selvfølgelig Barry. Så altså har lidt mere bevægelse. Men det er altså på A-side, hvor de altså stille og roligt kommer op af os der. Der altså står klar til at modtage. Ja, de kommer altså til at larme hovedet. Måltroffen kommer så altså at spille. De står på den anden side. Fuldstændig fastet. Rygsø skal altså se, om man kan finde noget. Han bliver fuldstændig låst herude. Ja, lidt en skam, men det ser godt nok noget stress ud, det her. Nu så den er altså lige pludselig tilbage. Har set en spiller herude foran B-side. Altså netop skudt i ryggen med det samme. Puha. Opa. Altså lige pludselig prøver at lave et rygspil ned omkring rampen. Der bliver de altså selv fanget på bagbenen. Altså får så op. Rygsum af ved pæn. Altså nu lige for det her danske mandskab i gang. Vi vil selvfølgelig gerne have, at de altså skal videre i playoffen her i CMA'en. Jeg skal dog passe på, at de ikke kommer til at tage lidt for let på situationen. En ting er, at det selvfølgelig er et map, de har valgt. Ja, det er altså lynhurtigt går stik modsatte vej. Og får man så ikke gang i runderne, så står man altså lige pludselig og roder rundt og har ikke økonomien at lege med. Så der er en lille smule bange for smoken. Men vi er altså gerne ud og se, om man kan få peaket. Der står altså en lige nede på den anden side. Og her, Rygså. De er så straffet på det, det gør hans holdkammerater altså også lige pludselig. Det var slet ikke det, vi havde håbet på i den her forsrunde, vi havde på Opa. Det er altså der, vi lige pludselig skal håbe, han skal ud og levere varen med hans M4. Men de altså har ikke set, altså forlåt, at hælder mig nok på sejlet. Jeg tror altså også, de gør den helt rigtigt. Men der må bare trække sig tilbage. Den her bygge. Og P250 bliver altså sparet der. Selvfølgelig også med hans M4.
Der er så stadig ikke en masse rundt at tage. Men Opa, de er altså godt nok skal filme melodien på den her CT-side. Ja, det kan godt være, de havde en rigtig god start. Første halvleg 10-5. Vender de altså lige pludselig en sindssygt god pistolrunde bagefter. Den runde var sådan set også ganske okay. Og så lige pludselig går de altså hen og taber 2 i streg. Nu er der lige pludselig er det her SC-mandskab, der så byder noget mere op til dans. I forhold til, hvad Opa de altså kom med. Der er ikke noget, der hedder. De er altså skudt vildt på lav bærne. De skal netop være klar. Fordi de her AK'er, de skyder sindssygt hårdt. Det er altså derfor, de fleste hold, de foretrækker at være på T-siden. Kontra den her M4. Så mange af altså har problemer med. Og så også det her med, at man kan altså lave det her. HS med det samme, som man kan med AK'en. Der er derude i gul område. Smukken, der kommer at spille. Ud at lave et play. Så han så bare venter på popflassen, den kommer fra Barry. Og så skal han netop ud og søge bagefter. Ja, de tager den, det er ligesom at se. Opa på deres T-side, de tager den fuldstændig med ro. Står så bare lige og venter. Stille og roligt, så begynder de altså bare måske at kravle sig op omkring rampen. Så har vi altså lige nu 3 spillere, der står herovre. Rygso. Står så boostet sammen med hans holdkammerat. Han er netop stærkt er blevet boostet op, og han kan stå og holde en rigtig god position herfra. Skal der jo passe på, at han ikke kommer til at gå op for hurtigt, fordi så bliver knuppen måske lige spottet. Og så alligevel ikke policien, der får lov til at komme hele vejen op. Du har set ham derovre. Infoen er givet videre, men han mister altså Barry på det. Det er en skam. Han altså får lov til at lave det her soloplay herovre. Så skal vi altså have stærkt. Vigtig kill er for taget, og han har altså smukken ude foran sejlet til at arbejde med os. Stænder der altså lige på et lille gab i smoken også. Det er giftigt det her. Hold jo nu bare væk fra det hele. Der er ikke nogen grund til at stå ude for dig, Opa. Vent på jeres holdkammerater lige på, de står og ødelægger det hele. Han står ude på reglingen. Det ved de ikke. Oha. Stænder der altså bliver straffet på det. Han må ikke få lov til det her. Finder altså lige på de 2 hurtige. Har så altså lige på de store våben. Botan. Han står altså herinde 15 sekunder tilbage. Står altså inde i connectoren lige nu. Det er altså godt nok ved at være giftigt. Skal altså hele vejen ud på rampen, og prøv lige se, hvordan Noten får lov til at komme tæt på, men han afdører sin position. Den der digen står så til sidst. Nej, ja. Hvor bliver det godt nok næsten for giftigt, det her. Det her med en fantastisk runde. Men det går altså hen og bliver næsten for giftigt. Han må ikke stå og skyde dem på den her måde. Der skal Opa simpelthen være bedre. Nok også højst sandsynligt det, der måske lige bliver snakket igennem over for Opa, at de altså lige skal have lidt styr på spillet. Lige nede kan vi altså se bankbogen. Den er altså fuldstændig sprunget i luften. Efter Opa, de har altså fået nappet sådan en runde her. Kun nok er der et køb for begge to. Men det tabende hold, de ryger så nok højst sandsynligt ned på en lille forsrunde. Der er altså stadig 2 spillere over for Opa, der altså også kan få købt. Nosen, der dog ikke helt har få købt endnu. Skal altså ud og bruge hans bankbog, og så har vi altså også Rygso, der tømmer hans. Og Barry, han er den eneste, der har leftovers. Så en vund runde nu her for Opa, så kan det altså betyde, at de altså måske kan en gang for alle få lukket det her mat. De kan altså også lige pludselig komme selv ud i en spar. Og altså lige pludselig plads til, at de altså kan få tabt en masse runder, så opgøret det er slet ikke færdigt. En giftig runde, vi kommer ind i. Nu kan jeg altså ganske se, om de altså kan få nappet den her. Klassisk flash der herude. Det er dejligt at se. Harry, han er altså igen klar med kameraet. Og prøv lige at se den her. Det er altså en giftig position at sidde her bag sandbags. Men Tauson, han er altså bare så giftig og finder igen 2 gode HS. Det er fuldstændig vanvittigt, så meget HS. Den her unge knight, han er altså bare for at lave gang på gang. Der kommer spil herude for Barry. Han har højst sandsynligt har fået kastet noget utility i nakken af sin holdkammerater. Det er altså en vanvittig start, de kommer ind i den her runde med. 3 kills, så let som ingenting. Og et SC-mandskab, der er sådan. Må hoppe tilbage til Kravlegården nærmest. Det er virkelig godt nok på overarbejde, hvis de skal få gjort det her Notan offensiv under trappen. Og der har vi altså allerede en spiller, der står klar til at søge med hans AVP. Han står altså også med bomben. Så det er altså informationen. Notan, han er uden problemer for taget. Han får ikke engang lukket den sidste, men det bliver lynhurtigt bagefter. Tauson, farvel og tak. Dobbelt op. Prøv lige at se en sparkris, de altså ikke har særlig meget arbejde med op på modsatte side. Køber de nu, så satser de altså på comebacket.
Og ligeledes skulle de købe næste, så satte de altså på en overtime. Det er altså kun en forårsrunde. Ej, de vælger at købe op på den. Nogen har i hvert fald godt nok købt meget mere end andre. Det er måske lige pludselig en kæmpe fejl, de får lavet. Så virkelig kan man bide den så hårdt bagi, at nogen de måske køber så meget, og andre holder en lille smule igen. Der er ingen tvivl om, at de andre er så netop mere målrettet på næste runde. Vi skal altså passe på de her digge. De slår stadig hårdt, selvom den er blevet nødt til en lille smule. Prøv lige at se, hvad der sker. Ah, samarbejder der, så kommer igen. Noten, der er så før. Kroppen viser altså, at han er hård på brystkassen. To hurtige. Så er det altså de her digge, så slet ikke får lov til at gøre noget som helst. I hvert fald ikke indtil videre. To har tilbage. Så når jeg så har spurgt ham, så kommer granaten altså også i spil bagefter. Farvel og tak. Det er et løg, der godt nok sidder lige smasken på ham. Men der er kun en, vi har tilbage. Held og lykke med din deagle. Der er altså rigtig mange inde på det her B-start, du skal op og finde. Jeg synes, det er fornuftigt. Oh, ja, et skud, der bliver sat afsted. Notan får en på bøtten, der står en helt ude. Bærs på reglingen. Kan de altså passe på, at de giver det her væk. Men Barry, han får altså pigget lige i aller sidste sekund, inden han er ved at miste sin holdkammerat. Ja, vi har altså lige pludselig se, der er nogen, der måske har købt lidt for meget i sidste runde. Ja, så lige pludselig, vi har en SMG i spil fra dem. Men det kan vi altså godt lige at se for Opa. Så altså har 8 runder til at få lukket det her opgør. Og de har altså lige pludselig en noget bedre bankbog i forhold til, hvad der sker over på den her T-side. En gang for alle skal de altså bare få gjort det, hvor de står og mysser hinanden. Men det er altså Akon, der kommer bedst muligt ud af det. Ryg, så bliver så også fanget. Så kan de altså komme afsted hurtigt op omkring rampen. Situationen er altså sket. For det her Opa-mandskab, der altså står bag smuksene lige nu. Prøv lige at se, hvor de er på vej hen. De er altså på vej mod B-start i stedet for. Pavel altså har løbeskoene på, flyver altså over. Får noget information på den her plads i hvert fald, men de har tabt sightet. Ja, et vigtigt kill. Barry, han har altså fået taget det. Bomben er ikke blevet plantet. Det skaber altså noget tid og plads til. Håber de altså måske kommer ind i god molotov, der kommer igen bagefter. De bliver altså nødt til at bruge en masse utility, men det er en skam. Der er altså to, der står og roder rundt og kigger ned i bunden af skålen med slikken. Og det får de altså ikke noget som helst ud af. Håber der altså kun har Tausen tilbage. Det kan altså godt være. Man håber på, at de skal få lukket den her. De har 8 runder til at få gjort det, men det her, det må simpelthen ikke ske for dem. At de altså lige pludselig måske står og snoks over i timen. Stadig ikke. Good to go. Her har vi altså det her Opa-mandskab, der er altså kommet med et stort køb. Men det kan altså gå galt, hvis de altså skulle gå hen og tabe den her. Og det ser vi selvfølgelig helst ikke sker for Opa. Altså bare lige skal stramme sig an. Lige et lille halvanden minuts tid mere, så de altså gør klar til, at de skal over på det næste map, som bliver DOS 2. Det er selvfølgelig et map, det her SC-mandskab, de har valgt. Det er sideren, hvis vi så selvfølgelig kommer så langt. Det er altså Inferno. Vi ved altså også godt bare en enkelt lille fejl. Beslutningen, de er altså for taget. Det koster altså livet for dem. Men de skal da bare passe på, at de ikke bliver på bank. Prøv lige se her, hvordan utilityen bliver kastet i hovedet over på Tausen i stedet for. Så han altså kan lave det her flash peek til sin holdkammerater. Det er netop Notan, der altså står herude i åbning. Han står altså ude ved træpladen, og så kommer der den her popflash. Det er tidligt. Det gør altså lige pludselig, at Notan bliver straffet på det i stedet for. Og så kan de få timet. Og til gengæld finder jeg et rigtig godt kill herovre ved gul. Kan de altså passe på, at de ikke kommer til at bevæge sig for meget det her Opa-mandskab. 40 sekunder tilbage. Det skal jeg altså stadig bare håbe på. Det er det her SC, der altså kommer til at lave en kæmpe fejl. Og de er altså på vej til at liste op ad rampen lige nu. Op mod nærmest det tom site, der har vi altså kun netop stær, der står. Han får til gengæld information på, at smoken kommer dybt. Molotov kommer så dybt. Jeg har slet ikke spottet, der står en heroppe. Så er det nu stær. Skal du lave soloplate, får du lov til det. Jeg står altså lige nu og holder en rigtig god position. Får
kommer så også et gratis kill på det, der er ingen tvivl om. Han skulle altså have ramt sit skud, men han stod altså med AWP'en. Det er, der kommer lige på dem to hurtigt. Det står altså en ud i kuglen. Bliver godt nok slagtet bagefter. En, der kommer helt hernede bagved. En 3-2-station. Faktisk en 2-2-station. Han skal lige altså passe på. Det går fuldstændig galt, det her. Barry, der står også tilbage. Alene. Skal altså ud og finde to spillere, og informationen han er fundet. Han er ikke defuse på. Godt kill, der kommer fra Barry i første omgang. Har defuse kittet. Ja, det er nu. Den rutineret her. Han skal få gjort det. Pladsen kommer at spille. Ja, der er altså ikke noget at komme efter. Barry, han har tabt den her runde. Lidt ærgerligt. Han giver sig lige for styr på det i de her retakes. Det sker ud til, det går lidt for hurtigt. Når man altså tænker på, at Opa, de ellers plejer at være rigtig gode i deres retakes. Så vil de altså køre første gang, i stedet for at måske lige bruge et splitsekund til at lige få snakket det andet. Og så har vi altså netop lige pludselig ude i, at de skal lave en forsrunde. Eller der er ikke noget, der hedder, de skal. Det vælger de altså at få gjort. Det er altså nok også, fordi de ved, at sparkrisen over på modsatte side, den er ekstremt low, eftersom de mister så mange spillere. Så er der altså konstant afsted. Altså lige pludselig foretaget rampen, tvinger masser til at måske at køre hurtigt over mod B-side. Er de givet herovre? Bagved der altså finder et dejligt kill. Smoke, der kommer at spille her på ryg 2. Dejligt skud, der kommer med Deagle'en. Du skal altså bare lige se, om du kan finde noget mere, for der kommer altså to mere herude. Og ryg 2, han er slet ikke færdig. Vi finder lige pludselig en mere bagefter. Bliver der også slagtet af AWP'en, der står her. Ja. Tavserne altså kommer til at løbe direkte ind i graven. Det er lidt ærgerligt. Der så altså kommer de her klump og dumpe beslutninger, hvor det måske lige kommer til at gå lidt for hurtigt. Jeg står altså en helt ude på regling. Naturligvis Barry, der har fundet ham. De har lige de kun en tilbage op på sitet. Jeg står altså ved default lige nu. Det her, det er dejligt at se, at de altså lige sat tempoet lidt ud af kampen. Men de skal dog passe på, at de ikke kommer til at gå fuldstændig stå. De har ikke de fuse-kittet. Og se nu det her. Stær der altså for lukket det til sidst. Og vi skal altså over på det andet map, hvor Opa, de har fået taget første map. Deres egen mapvalg. 16-9. Og lad os da bare hoppe over på DOS 2. Og det er altså her om små 5-10 minutter tid, når de altså lige har fået en lille pause. Our virtual worlds are safe. As long as they are protected by someone ready to take on all possible threats. Internet security from ESET. More complex and effective protection than ever before. Upgraded to counter even the most sophisticated attacks on your privacy. Uncompromising in eliminating spam, protecting your family from inappropriate content, utilizing the experience of millions with its unique cloud technology, and detecting threats with lightning-fast speed and precision, disabling even their never-before-seen forms. And winning the fight in each computer, time and again.
Wanna move away, make a way. Wanna prove today to save yesterday. But I'm stuck in the ground, feeling lost when I found. Just moving around with a frown on my face. Can't seem to see what's ahead of me. Keep looking back, let it get to me. Stare absently, so possessively. Overthinking things so obsessively. This is stress relief, can't resist it. Better with the curse that the maker's gifted. Settling on earth with the fake existence. Hanging on the verge with a great ambition. Got a greater mission, I just can't be missing. They keep shooting shots, I'm just aiming different. Now the game has shifted, my place have lifted. Better for the stars that break the limits. The underdog at the top it off. Phenomenon going on and on. Gunning hard to the break of dawn. Better run along if you come across. Better pray to God if you cross me, son. My heart is dark, ain't no stopping on. The young dog, keep on stopping on. Keep on dropping bombs till the clouds are gone. Vision is clouded. My efforts are fading, my path is forsaken. Will I ever make it? I doubt. My thoughts getting crowded. No one knows I'm about to lose my sanity. You don't want me as a. Yeah, you used to call me baby, now you're calling me by name. Takes one to know one, yeah, you beat me at my own damn game. You pushing, I'm pulling away from you. I giving, you take. Young blood, see you want me, about 100 times. So who you been calling, baby? Nobody could take my place. When you looking at those changes, hope to God you see my face. So I built myself up.
up. No one cares until you get results up. It's all on you when there's no one else, bruh. Learning from all of the L's under my belt, huh? Fuck inspiration, this is tough luck and raw dedication. Tough love and enough of being boxed up, no more hesitation. The underdog at the top it off. Phenomenon going on and on. Gunning hard to the break of dawn. Better run along if you come across. Better pray to God if you cross me, son. My heart is dark and it's stopping off. The young dog and it's stopping on. Keep on dropping bombs and the clouds are gone. You're never gonna make it. You're not good enough to say. Maybe other people with the same stuff. You really think you're different, but you must begin to think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's improbable, irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You cannot be a pro to waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you disapprove, cause I'ma make my move and I'ma make it soon. And I'ma do it cause it's what the fuck I wanna do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But you cannot listen, that shit is all fiction, cause you hold the power. You're never gonna make it. Oh, there's no way that you can make it. Maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Yeah, make it, take them all back. Don't
Everybody hates, don't say you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All this fucking toxic, not what I need anymore. I'm about to shut the fucking door. I know you poor ass haters with your heads in the cloud. Took a soul out, so proud. You're about to shut your goddamn mouth before I do more. Just speak out, it's about to head south. You're never gonna make it. Oh, there's no way that you can make it. Maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make it take him all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Seems to be so perfect. Yeah, she gave you feelings and yeah, she gave you purpose. Though suddenly it changed, man, she really just rehearsed it. She grabbed the staff to stunting it and then she really cursed it. It was working, we called it love. But I just guess you only needed it to really grab a buzz. Cause she really left me there in the cold. I'm like, what? I don't want to feel this pain. It has really been enough, like. It's really been enough with all the pain that I done felt. Cause I just wanna rise, I wanna go excel. Cause all the things you bring don't do me well, so I'ma go and be on myself so I can truly build. Hey. Isolate, it's when you let me there. Something died today, it let me stuck, yeah. Hoping I could find my way. My brain's been torn apart, it feels like it's been microwaved. When I discuss, I think too much, I'm thinking time away. I try to fix, but it's broken, I try to find a way for us to be growing towards it right away. But I just guess it was wrong, cause you stepped me with a, yeah, you stepped me with the iron blade. You got me bleeding from my body, though it's all inside my mind today. I have to isolate, I have to find a way. Otherwise, I might as well just really give my life away. I need some light today, I need to fight today. I need to prosper my emotions so I can be alright, okay. Cause I just wanna take a turn, I just wanna leave the memories. Fuck it, let it burn, let it go for the better. I know you can do this, don't think about the past. Man, that stuff is stupid, it's all about the future. So that is what I'm doing, I've been focused on my mission. I'm a stepping up pursuing like, hey.
Yeah, I don't really know what to say. When the world just goes insane, cause everybody wanna fight each other. Yeah, everybody wanna come point them blame. But honestly, we need community, we need this stuff back in the place. But y'all wanna run from it now, but I'm like, no way, hey. Yeah, we need some unity in our community. Yeah, it's for the people, dog. Yeah, it is for you and me. Yeah, we need some unity in our communities. It's for the people, dog. Yeah, it is for you and me. It's for you and me, all the people just together. Treatment that is a quality, yeah, all of us are getting better. Cause I'm so sick of this, I'm so sick of this. Yeah, I'm getting so fed up. Cause I want this unity, I want this unity. I want us back together, like. Velkommen tilbage til netop det andet map, vi altså har i det her fantastiske BO3-opgør. Ja, naturligvis Opa, der skal ud og se, om de altså kan vise, hvad de altså netop har at byde på. På det her map, DOS 2, som altså også har fået en lille smule ændring i forhold til, hvad vi kender det. Man kan altså ikke stå og spotte ned igennem T-Spawn, som vi kender det. Men se nu lige her, kontakten kommer til at være ude i midten til at starte med. Åh, nede i Lower Dark, der får de altså lov til at komme forbi ham. Han står så op på korten. En, der lige er frem og snuse ned hernede. Notan. Står så på den anden side. Det er sådan en aggressiv på stor runde, men det er sådan en dejlig start, der er så lige pludselig kommer til at ske. For Notan, der lige er frem og har klappet den første ned. Og lad os da bare se, om han kan fortsætte. Flasset kommer at spille ned til midten. Stiller ikke flasset hernede, men Notan viser altså lige pludselig gode takter. Smukken ligger altså lort, der kommer en ny flas hernede. Der vil der altså bare stå og pumper den ene flas efter den anden. Og prøv lige at se igen, hvor vi altså har et mandskab, der altså bare fuldstændig bliver kørt. Notan, det er altså en vanvittig person, når du får kørt afsted. Til gengæld måske lige lidt for meget til den gode side bagefter. Det er altså godt, du har netop den rutinerede her. Barry, til at få lukket ned for det 1-0. Og det her, det er altså det andet map. Første map kigger altså til netop Opa. 16-9 vandt de altså på Vertigo, som altså også var deres egen mapvalg. Velkommen til dig også, Behind. Du kan altså se det hele på overledet. Der er altså ikke noget, der er overladt til tilfældigheden længere. Der er altså netop det hele, det står på skærmen. Så I altså netop også hjemme i stuerne kan holde styr på, hvad der netop sker i det her opgør. Og vi har altså den her scout i spil. Det har vi altså også over for Rygsjo. Skal vi altså se, om de er klar. Vi prøver altså lov til at komme hen over korten. Jeg har ingen tvivl om, at den her nye ændring, der er kommet, det gør i hvert fald, at DOS 2 den bliver spillet på en lidt anderledes måde. Dejlige hus, der bliver sendt afsted. Så der er der altså igen, viser gode takter. Prøv lige at se, hvordan de altså kommer op på den her deagle. Oh, det er her, de skal passe på at rykke, så kommer til undsætning. Jeg har stadig masser af tid. Det er en forsrunde. I stedet for en fuld sparrunde, så har de altså investeret i den. Det her SC-mandskab. Der er altså godt nok prøver om. Se om de altså kan finde det her åbningsskæld. Som altså lige nu ser svært ud, fordi de skal altså forbi Rygsø. Han står med scouten, og så har vi han, naturligvis hans holdkammerat op på sitet. De altså bliver kastet i pladsen, og så altså kommer bagefter os der. Han når altså at få reloadet. Så over på sitet. Plads, der er så altså spil bagefter, men den her pølsegolf, den er altså nogle gange ikke altid, som vi altså håber på. Der kommer altså godt kill med scouten også. Nu skal Opa altså til at passe på. Bumpen er altså kastet planter, men de vælger ikke at plante første gang. Det koster altså dyrt, han ikke vælger at plante i stedet for. Tavsen der får taget et dobbeltkill her til sidst. Huha. Der var altså lige på dit bombplan inden for rækkevidde, men det valgte de altså ikke at tage, og det tror jeg, Opa, de skal være glade for. Vi er så stadig ikke nede på en lille pistolrunde. Nej, altså igen nogen, der køber lidt mere end andre. Der er så i hvert fald en deagle-spil, men har faktisk også en blocky-spil på det her SC-mandskab. Ja, så se om de kan gøre noget mod de her spillere, vi har inde på B-side lige nu. Har vi altså to spillere, der lige nu står. Prøv lige se det her samarbejde, der måske kommer til at spille mellem de her to. En, der står klar med naden, en, der står og holder langdistancen. Og lige om lidt, så kommer der altså til at gå stærkt. Nu skal det altså bare holdes i bund. Det er lige præcis, hvad der sker. Hun har jo ikke helt ramt sin skud, som jeg har håbet. Men de får altså fint lukket ned for det. Det er altså kun med, at vi har en Glock tilbage nede i midten.
helst ikke skal gå ind og miste livet. Hans våben skal jeg bestemt videre til næste. Står han så stadig bare nede i midten og venter på, at der er altså en, der kommer hen og snuser for tætten. Fordi så er den her Glock altså stadig giftig. Men han står til gengæld også kun med ikke særlig meget HP. Og så får han altså lige et par kugler. Her er rygsår smidt i ansigtet. Og så har vi altså en 3-0 føring. Og så bare fortsæt med det her OP-mandskab. Der er altså bare skal blive ved. Så der er altså fået taget sit første kill. Ligger med en ADR på 32. Vi har selvfølgelig også kun spillet 3 runder. Han fik altså taget sit første kill igennem porten hernede. 3-0. Og vi har altså et stort køb fra dem over på modsatte side, og der har vi til gengæld også AVP'en. Stille og roligt. Ja, de er altså ude og få taget kontrollen. Ingen tvivl om, at CT'erne, de har så fået en mulighed. Ved at de altså ikke skal stå og koncentrere sig om at bruge en smoke nede i midten, som vi altså næsten altid så førhen. Den kan de altså lige pludselig få sparet, fordi AVP'en kan altså ikke nå at spot på samme måde længere. Fordi den er altså blevet blokeret op i midten. Det gør altså lige pludselig, at man har en ekstra smoke med senere hen i runden. Og så pludselig også, man selv aktivt kan gøre brug af midten, i stedet for at man måske lige pludselig bliver bange på den. Så ingen tvivl om, at CT-siden den bliver spillet på en helt anderledes måde i forhold til, hvad vi har set tidligere på det her map. Altså en, der står langt frem. Ude på lang lige nu. Tausen, der står godt nok en lille smule antiflash. Der står, så jeg kan høre det hele. Ligeledes så har vi altså Barry, der står og snuser lidt ned i midten. Bruger hans utility. Og der har de tænkt sig, at de vil altså gerne ud i midten. Der har vi altså lige på de to spillere, der altså presser ind i darken. Det er altså et vigtigt play, de gang med nu her. Barry, der får taget det første kill. De ved godt, at de lige på de taber midten. Men så er de altså lige pludselig klar over den modsatte side. Smoke Knight, der kommer i spil. Rygser, der bliver straffet. Altså godt kill, han har altså også fundet AVP'en i mellemtiden. Så er altså lige pludselig op på korten, i stedet for det kommer til at foregå. Stær, du skal være klar. Det er altså heroppe, du lige pludselig står for en kæmpe mundfuld. Men prøv lige at se, hvem der altså også kommer i ryggen. Ej, god flash, der bliver kastet afsted. Han finder dog ikke rigtig noget på det. Åh, her Stær. Du skal altså bare spille en masse sekunder, fordi prøv lige at se, hvem der kommer i ryggen. Flashen kommer at spille bagefter. Stær, op og peak. Ej, ja, de har slet ikke styr på det op på start. Det er altså en fantastisk flash og samarbejde, Opa, de får lavet. Selvom det ikke altid er lige kønt at se på det her spray, der kommer med pølsekoldens der. Der har så altså stadig fået taget en masse kills på det. Og prøv lige at se, hvordan han ligger med 6 kills lige nu. Og man kan altså godt forstå et T-mandskab, der altså bliver nødt til at grave dybt ned i deres taktikbog. Fordi det her, det fungerer ikke for dem. Det kan hjælpe, så kan vi altså godt lige at se det for Opa. Der er altså bare fortsætter med det her gode spil. Men vi så det altså også en lille smule på Vertigo. Det her med, at de var en lille smule foran. Og så slap de altså en lille smule på speederen, og det er der slet ikke nogen grund til. Vi vil altså gerne have det her Opa-mandskab videre i ICR. Lad os da bare se, hvad de har tænkt sig i den her forsrunde, at de altså igen kommer med. Det er en helt stor puha, et kæmpe spray, der godt nok bliver sendt afsted fra Tavsson. Altså ikke helt sad lige skabet. Ryksu har selvfølgelig hjælpen til Stær, der altså genstår med pølsekolden. Den her deagle, den har så vist sig været giftig tidligere. Farvel og tak til Ryksu. Kommer lige på de to deagle kills. Vi står så over på en 2-2-session. Puha. Det her, jeg så slet ikke behov for mig. Prøv lige at se her, Barry der så lige pludselig står og bare samler den ene granat efter den anden. Og det er simpelthen for at nade over til bilen. For at håbe på, at han kan finde et kill, men det er altså ikke tilfældet. Prøv lige at se, hvor bumpen stikker sig afsted over modsatte side. Åh, ja. Det går næsten helt ondt at se på det her lige nu. For det her Opa-mandskab. Der er altså lige nu på vej over, selvom de kan forklæde det her A-side, og så skal de altså gå klar til B-side i stedet for. Og til gengæld også langsomt. Hold du fast! Et deagle-skud, der bliver sat afsted. Dejlig kill, Barry, han får taget ham. Vi ser ham altså ind på B-side. Han mister dog skuddet bagefter. Nej, ja. Nu er det godt nok giftigt, som noget det vil det her. Nu må vi se, om Barry han altså kan forklare tingene i en 1-on-1-session. Står så lige ind på den anden side. Han står så med pølsekolten. Og Barry kunne med pistolen. Han har spotter. Man burde måske tage AVP'en i spil. Håber han måske kan gøre det helt bedste. Tæt på, han rammer sit skud. Barry der måske kommer i problemer nu. Spotter ham derinde igen. Rammer ikke helt sin skud. Får så en ny chance. Men det er altså et T-mandskab, der kommer bedst muligt ud af situationen. Lidt en skam. Opa, de har altså ikke fået det her med, men det er altså virkelig de her deagle stars, der lige pludselig bliver svunget hen over disken. Og Opa, der altså får en i bøtten, og det er de slet ikke klar på.
Puh, her er en runde. Især Norton, der er godt nok blevet fuldstændig fjernet. Det var godt nok ikke meget, han fik lov til. En gang igen ser vi, der er så Molotov, der kommer til. Han fik lov til at lave noget skade hernede. Til gengæld har vi altså Opa, der altså har en spiller nede i Lordark. Og det er netop den her position, der har været meget omdiskuteret. Når midten lige pludselig står så lukket, som den gør, så kan de altså lige pludselig få lov til at spille sig i Lordarken. Og det giver altså bare en masse nyt spil og plads til det Opa-mandskab. Men prøv lige at se, hvad der sker. Rygsø der så står og holder direkte op mod midten. Så har vi altså lukket Darken fuldstændig af for Barry. Og så kan de altså stå lige nu op på startet. Så skal altså kun koncentrere sig om langt nærmest, der en lille smule åben lige nu. Ja, altså den her nye måde at spille. Der er to på. Ja, netop at det giver en masse plads til CT'erne for at lave noget ballade. Det er lige præcis. Rygsø får så helt gang i sit spil. Barry der er så også lige pludselig rundt ned. Så er der altså kæmpe tag selv over modsatte side. Det her, det måtte simpelthen ikke ske for dem. Og det går altså hen og sker. Jeg vil altså håbe på, at de resterende de skal få gjort det. God Molotov, der så bliver sendt afsted. Han når så kom hele vejen ind i Notan. Han skal altså hen og se, om han kan redde situationen lige nu for sit mandskab. Empanin der så skal sidde lige ikke på ikke mindre end tre spillere. Opa, de kommer altså problemer. Så er det nu, Notan. Så er det nu! Det er nu, det skal ud at ske! Får ikke lov til noget som helst. Fuldstændig klappet i kælderen. Tavsen står alene tilbage. Så nok finder han lige et enkelt kill. Men det er slet ikke den runde, vi havde håbet på. De havde så meget kontrol. Men det er altså også lige lidt godt spillet af dem over på T-siden. Og de har altså fået trukken så meget tid, at de altså ikke har utilityen at arbejde med. Opa, han altså lige pludselig bliver straffet to spillere. Og Rygsø, han har godt nok ikke helt fundet rytmen her til aften. Og det koster altså også lidt dyrt for Opa. Der altså plejer i hvert fald langt hen ad vejen leve lidt på. Og Rygsø, han er så on fire, som han er. Nogle gange, så skal man selvfølgelig også bare huske på, det er ikke altid, at spillet det altså er, som man altså gerne vil have det. Og derfor er det altså vigtigt, at nogle af de andre, de er altså tredje karakterer. Så kan vi altså igen håbe på de her unge knejder, som altså er ellevilde for at komme ud og skyde en masse hoveder. I hvert fald en af dem, som får lov til at spare AWP'en. Og nu kan jeg sandsynligt blive smidt i hænderne på Rygsø. Ja, altså se igen, vi har spillet de første 6 runder. Rygsø stadig kun fundet et enkelt kill, og det var altså det, han fandt igennem porten i den her second round. Så har han altså ikke rigtig fundet noget bagefter. Ingen tvivl om, det er måske ikke hans aften her til aften. Se her, hvordan han altså også kun tagger ham igennem, desværre. Det har de altså fået lavet en skade til de her deagles, der måske lige pludselig kunne finde nogle nemme kills op. Han er altså inde på B-side. Åh, her er Norton. Fuldstændig plads, der er ikke noget at komme efter. Han sidder fuldstændig fanger herinde og sidder altså bare og vinker. Så kan de altså bare komme vælten ind, og så bliver fuldstændig sparet med det samme for Opa. De ved godt, at runden er tabt. De skal ikke ind og lege på det her B-start, men der kommer altså ind i ryggen på dem ude for langt. Tavsen har mistet liv til start med. Men jeg tror ikke helt, de er klar over, at han altså står ude bag blå container. Og så alligevel jo, Rygsø. Han har selvfølgelig ideen på det. Men det er altså tre våben, der bare skal spares for Opa. Han altså godt ved, at de ikke skal ind og lege på det her B-start. Det ser altså ud til et DOS 2-map, hvor det her SC-mandskab, de altså måske har lidt mere styr på tingene. Det er selvfølgelig også et map, de har valgt. Skal der altså spares? De her tre våben, der altså fik lov til at komme med fra sidste runde. Det er altså dem, der skal ud og levere varen nu. Hvad vil med scouten til at starte med? Har så spotter en, der kommer hurtigt i midten. Der kan godt nok flyve frem. Får så godt nok lavet skade, men mister sig selv liv på det. Det er altså lige pludselig hans scout, der ryger langt frem. Det er så lidt en skam at se på det her Opa-mandskab. De håber selvfølgelig på det bedste. De er altså en lille smule kørt over. Og det er altså stadig ikke en 3-2-session. Bomben er dog til gengæld ligger langt tilbage. Et løbeskud, og han får ramt et HF på den her måde. Rygsø må simpelthen ikke være tilfreds med, at han bliver renset på den her måde. Især ikke, når han løber med AK'en. Det er ikke hver dag, vi ser det. Og vi alle sammen, vi ved altså, hvor super træls det er at spille mod en, der bare løber, og så simpelthen bare rammer sin skud. Og Rygsø, det er altså ham, der står for skud lige nu.
4-4 i det her andet map, vi har det her BO3-opgør. Se her, hvordan hurtigt smuk der kommer ned til Xboxen. Så han skal få købt den ekstra, men Barry han er altså nede og tage det fuldstændig med det samme. Han skal dog passe på, han ikke kommer til at gå for hurtigt. Han står så i smoke og kæmper sammen, men han er altså fuldstændig læst. Så har vi altså Rygstor, der kommer til undsætning bagefter. Et fantastisk 2 kills lige Putti får taget. Så får han altså lige Putti fundet nogle kills og finder måske noget selvtillid. Så han altså måske kan begynde at lukke ned for det her mandskab. Det var 2 gode kills. Vi har altså stadig en, der er super low. Skal jeg dog passe på, at de kommer til at gå for langt frem. De er så frem og søge med det samme. Tavsen, der går for at tage korten, finder altså også et vigtigt kill i mellemtiden. Se det her Rygstor, der er så virkelig for alvor og begynder at tage fat nu. 3 gode kills. Det var lige præcis sådan en runde her, han havde brug for. For lige at løfte sit eget spil. Kan vi altså også se, hvordan det netop kommer til at se lidt bedre ud for ham stats-wise. 5 kills ligger han med. Ja, så altså med en ADR på 35. Kontra hvad den altså lå på tidligere. En sindssygt god runde der, så bliver fyrt afsted. Jeg tvivler om, at sidste gang jeg så Opa spille på det her map, der havde Notam gevaldig mange problemer op på det her B-side. Stod altså også langt hen ad vejen lidt alene. Det er selvfølgelig, fordi Barry han altså ikke altid vil slippe med den. Så ser det altså dejligt ud, at de vælger måske at slippe lidt mere med den. For at køre tættere på hinanden. Men prøv lige at se, hvad der sker herude. På langt. Ej, de her one-shots, der godt nok bliver sendt afsted med de her AK'er. Dejligt ryg, han kommer til undsætning. Men mister deres midtspiller, Barry. Altså nogle gange kommer til at bevæge sig lidt hurtigere. Det koster ham altså livet. Ja, så i gang med en rotation. Vi skal altså have Opa, der skal ud og se, om de kan få lavet et eller andet. Fordi de er bagud med en spiller, så skal de altså tage noget kontrol tilbage. Og det er ikke sjovt at have mistet lang. Så vil de altså gerne ned og se, om de i hvert fald får taget korten. Får de taget korten, så har de altså mulighed for at komme med noget hurtigere backup over til Notan. Der lige nu sidder i en meget satset position. Pølsekolten der altså også stikker lidt længere ud. Han stikker faktisk lige præcis igennem. Og det er det her, det kan gå ind og koste styrt for ham. Han spiller med pølsekolten. Fordi prøv lige at se, hvad der sker inde i darken. Der er der altså en, der kan nærmest stå og spotte direkte hen på dem. Nu han altså kommer ind stille og roligt. Fordi det er så tydeligt at se, at den stikker ud. Pipen. Pølsekolten. Den er altså måske ganske giftig at spille med. Hvis man altså står og skyder lidt i smokes, når det her man ikke, når man lige pludselig står og gemmer sig på den her måde. Han har altså valgt at slippe. A-side. Oj, et skud. Rygstor igen, der fuldstændig bliver fjernet ud af serveren. Så har vi Stær, der lige pludselig tager fat, og prøv lige at se, hvad der sker ind på det her site. Der er det netop Notan, der får taget et vigtigt kill. Heldig for ham, så får han altså lov til at spille positionen lige efter bogen. 10 sekunder tilbage, de skal bare op og se, om de kan fange bomben til at starte med. Stær, han ved godt, hvor vigtigt kill det her det kan være. Og en vigtig kill, han får sendt afsted, og der er ikke tid til det længere. Runden er vundet for Opa. De bruger simpelthen for meget tid på ingenting. Så alligevel, så går de altså lige ved at det bliver giftet det her Notan, der bliver straffet bagefter. Huha. Der er ingen tvivl om, at Barry nok lige skal få slagt nogle små ting lidt hister her. Fordi det her, det koster altså hen og bliver sindssygt dyrt. Lige før et splitsekund tidligere, så var det altså Notan, der er så også blevet straffet. Tvunget med en lille smule i dag. Men altså Rygstor, der står og garder med den. Der kommer altså 4 spillere rendende direkte ned i hovedet på ham. Flassen kommer og spiller bagefter Rygstor. Han står og så vinker. Han får lavet noget skade igen, men han bliver så altså også måske fuldstændig kørt over. Så alligevel ikke. De vælger altså ikke at komme afsted første gang. Og det giver ham altså bare en ny chance at kan stille sig i en ny position. Der vil altså have roteret, men prøv lige at se, hvad der sker over på korten i stedet for. Der kommer med Molotov'en. Svinger de her 2 spillere frem. Bliver så straffet på det. Der, han står med bagved, men det er altså ikke ligefrem et ønskevåben. Han står med på langdistancen. Ja, lidt for meget bevægelse. Koster altså dyrt for Opa. Der er så ikke lige helt for balance i deres spil. 3-3 session. Vi skal altså lige pludselig se dem retake. Vi skal altså huske på, retakesene har ikke siddet helt i skabet for Opa her. Nu skal de altså bare tage dem over. De har masser af tid at arbejde med. God net, der falder ned i hovedet på ham hernede. Tavsen, der altså får noget at smage på. Til gengæld har vi altså Notan, der får tradet sin holdkammerat. Så skal vi altså have Rygstor med AWP'en. Kom nu bare med et jump, som vi kender dig for. Det vil være fantastisk. Jeg har set tidligere.
i en pigeturnering. Så kan lige få til at komme et jump hop, og så får man altså taget et dobbeltkill her til sidst. Prøv lige se, hvem der står på sejlet. Ryk, som mister sit skud. Det er Noten, der lige på skal hen og se, om han kan få fingeren i bumpen. Han har defuse-kittet lige i rette tid. Nej, han kommer til at slippe den. Åh, Noten. Det er lige ved at koste dyrt. Men han får også fingeren i den til sidst. Han kommer altså lige til at slippe den. Og det her lille splitsekund, det kunne godt nok have været ødelagt fuldstændig for dem. Men 7-4 til Opa. Og igen, kun altså, når det bliver nogle dyre runder. Og de altså mister rigtig mange spillere. Det kan vi altså lige se, at de er altså ikke helt for kommunikeret det her. Der bliver altså smidt en UMP ned i spawn. Der er altså nogle penge direkte ud af vinduet. Det har vi altså set i to gange. Nu fra det her Opa-mandskab, de er altså ikke helt af i balance. Der er sådan, kommer at spille nu her Notan. Han får lige pludselig en ny position. Han står lige pludselig på lang. Normalt ham der over den anden side. Ja, altså fordi vi har tre spillere, der står inde i darken. Det er godt nok noget offensiv, vi har for Opa. Altså, kører ind i darken. Rygsøl, der står og garder midten med AVP'en. Lang er blevet overtaget. Rygsøl, der bliver tvunget tilbage. Lige se, hvordan de... Hvordan Barry, han altså lige pludselig får kontakten. Han skal væk nu, fordi han bliver totalt håndtet. Og så får han altså hjælp ned fra darken. Men Barry, han er altså ekstremt presset. Det er flest, der bliver sendt afsted, men han når altså at blive fanget. Tavson. Han kan altså bruge sin utility hernede i stedet for. Puha, så har vi altså stærkt, at de politik står og hører det hele. Skal altså finde en masse. Han har lavet en masse skade. Dejlige kills, han får taget, men det bliver så dyrt for det her Opa-mandskab, der altså bliver kørt rundt i Manation lige nu. Godt nok er det også offensivt på samtlige sider. Og de vil altså gerne ud, måske mod Lang og Rygso. Lidt en skam at se, han begynder at bevæge sig. Jeg er så bange for korten Tavsen, der er så også mister livet. Så kan de altså køre tilbage mod B-side. For delen en forfærdelig runde at se på for Opa. Der er altså lige pludselig, de har alt for meget danseskoene på. Rygso alene imod tre spillere. Og A-side, det har altså allerede taget. Det er altså bare et våben, vi lige pludselig skal have sparet for Rygso. Jeg kan bare lige finde den første, så er der bestemt mulighed. Men der står også en tæt over. Rygso! Vi så til skud for os ind på hovedet bagefter. Så der altså heller ikke helt har fundet den her gyldne melodi, som vi kender ham for. Til gengæld, så er der ingen tvivl om, at det er en AVP, der skal spares. Men der kommer altså en op på midten. Han får så en ny chance. Han rammer ikke på Deagle, når Rygstu, han tror lige pludselig på den. En og en situation. Så er det nu. Han er altså skal op og se, om han kan klare tingene. Der er ingen tvivl om, at Rygstu ved godt, det her det er svært. Han står også over i en farlig position. Rygstu, der er altså tonset over af. Får ikke ramt skuddet heller. Det går altså lige pludselig hen og bliver en så forfærdelig ringrunde af Opa. Der er altså lige pludselig fuldstændig bliver fanget. En ting er, at de får lov til at tage så meget map-kontrol, men de bliver altså fuldstændig kørt rundt i Manation, og det er altså ikke godt at se på. Der er ingen tvivl om, at det her, det kan virkelig gå hen og bide den så hårdt bagi. Det er også, hvordan AVP'en altså når at komme i spil. To spillere lige pludselig bliver tagget ned i midten. Det kan altså godt være, der er blevet ændret lidt. At man altså skal hurtigt jump ned. Spot med AVP'en, så får de altså også nået det. Det var altså lige pludselig en masse skade, men den her forfærdelige runde for Opa i sidste, det er slet ikke noget, de kan skrive noget godt om. Det er en runde, de altså så hurtigt som muligt simpelthen bare skal afskrive, og simpelthen bare fuldstændig forklæret for hurtigt på hovedet. Vi har altså lige pludselig selv et par deagles for dem. Bare ved med at fortsætte det her spil. Tavson, han har lavet en lille smule indhug, men desværre med at komme efter. Og AVP'en ser så lige pludselig noget kønnere ud overfra dem fra T-siden. Han er lige pludselig i gang. Han finder det ene kill efter det andet. Vi står så i en 3-2-situation. To spillere ekstremt low. Her har vi altså Noten tilbage. Den eneste også bare har gjort nærmest en lille bitte smule her i runden. Fundet to kills indtil videre. Det går slet ikke hen. Og bliver som de gerne vil have det. Opa, der altså har investeret hele sparegrisen op. Netop Notan, han skal altså få sparet den her AK til næste, så han højst sandsynligt kan få smidt en deagle. Vi skal altså have Opa ud på en spar. Og det her, det kan altså meget vel betyde, at vi får måske en udligning, med mindre vi selvfølgelig lige har Notan, der altså virkelig kommer i ilden i næste runde. Og så lov til at stå og gemme sig op i darken. Om ikke andet, så er det altså 7-6, der står på det andet map. Det er i hvert fald noget tættere langt hen ad vejen. Opa, der har sig selv bliver straffet på deres egen fejl. Og det er altså også en af grundene til, at der netop står, som der gør.
Håber nede på en sparm. Dirken bliver kastet videre. Det er stærkt at få den lege med. Og så skal vi altså have Notan. Lad os du bare lige få sendt en masse energi til ham. Så skal finde noget med den her AK. Og så tonsen en masse spiller ud mod lang. En masse granater, der bliver kastet meget klassisk ud. Granater, de sidder ikke klart, hvor de skærer. Prøv lige se, hvordan de står og vinker herude. Der er den lidt længere nede bagved for så netop få det et rigtig godt kill på sin ikke holdkammerat. Han er selvfølgelig traded, men han bliver altså selv straffet og kommer ind tonsen hen over korten. Jeg havde håbet på lidt mere, men han får ikke rigtig lov til det. Så ender vi altså bare tilbage med, at vi har Nortan, der skal se, om han kan få lavet noget skade. Vi er altså ved at være fløjtende ligegyldigt. Fordi vi skal altså i gang med den sidste runde bagefter. Og der har vi altså rigeligt ting at arbejde med. Han får engang lov til at nærmest at skyde med AK'en heller. Så bliver han altså nedlagt 7-7. Sidste runde første halvleg. Og prøv lige at se en spargris, vi har på Opa. Det er altså ikke nogen AVP, vi får over for Ryksu heller. Han har altså heller ikke set knivskarp ud for ham. Men han tvivl om, at en AVP på det her map, den kan altså gøre sindssygt meget for sit mandskab. Vi kan bare lige se, om de ikke lige kan få taget den sidste runde med. Den lader sig ud med flasses ud. Ryksu er ikke helt for ramt dem. Der kommer altså lige på dit teamkill. Det hjælper altså Opa ekstremt meget. Jeg forstår heller ikke, hvorfor han skal stå og skyde i den her vinkel. Hans holdkammerater der løber direkte i det her spray herovre. Og Notan altså finder en lille smule heldig kill igennem. Så har vi altså lige på dit dobbelt åbning. Og her, Opa, de er altså bare virkelig holdt tungen lige i munden. Der er ikke nogen grund til at tage noget for hurtigt. De kommer altså til at stakke ned i midten. Kom så bare booster ned. Ja, lige præcis, hvad de har gjort med det samme. Tausen altså med et rigtig godt kill. Tausen, han sidder så bare og putter sig heroppe bærs på plateauet. Ej, den her pølsekold, det er så forfærdeligt at se på. To spillere, der bliver straffet ude i midten. De får slet ikke spottet den her vinkel. Bavie og Tausen. Der er altså åbenbart lige kommet til at slukke for skærmen. Og så lov til at lige pludselig komme langt op og måske ødelægge det hele for det her Opa-mandskab. Jeg skulle lige til at sige, lad nu være med at peak alene. Men de får altså styr på det bagefter. Første halvleg går altså til Opa. Der skal en tur over på T-siden, så må vi altså se, hvad de har tænkt sig herover. Lad os da bare få dem i gang her på den anden halvleg. Opa der så lige skal se, om de kan finde den her dejlige pistolrunde igen, som de altså har gjort tidligere. Det er selvfølgelig dejligt, at vi får en lille smule insider, at de altså ikke spiller det med særlig meget. Og det er altså også lidt min konklusion af det. Det er altså, det ser ikke ud til, at de er sådan 100% har styr på, i hvert fald deres aftaler. En dejlig start her, Tausen, der kommer ud og klikker den første væk ude på korten. Ingen tvivl om, at den her midt, den bliver i hvert fald fightet noget mere for, efter det her gap op i midten, det er altså blevet lukket noget mere til. Ja, altså dem, der skal ud og se, om de kan få gjort noget, de får de altså også gjort. Prøv lige se her, hvordan de går ud og søger aktivt i midten. Får så lov til at komme ned i lower dark. Notan, der finder ind i mellemtiden. Tausen, der får tradet sin holdkammerat. Den her P250, den er altså sindssygt giftig. Og så kommer de altså måske også bare afsted første gang. En i hver sin ende af verden. En på korten. Han skal altså lige pludselig stå imod rigtig mange spillere. Og han er så også godt i første omgang. Får så lige pludselig en ny position at arbejde med bagefter. Bomben altså bliver plantet helt perfekt. Men de kommer altså lige pludselig lov langt op af rampen ryg. Så han skal altså lige pludselig være klar hernede. Så spærer i vildskab. Han har ikke rigtig sit skud. Får så lige på din nye chance. Får så danser. Det gør altså, han skal op på start den sidste. Bumpen er stadig plantet over til korten. Men vi har altså defuse kit fra ham, og de skal altså passe på, at de ikke snuser for hurtigt.
Prøv lige at se, hvem der står herover. Der har vi altså Barry, der står klar til at modtage ham. Det er ham, der får ham. Det er Tauson, der finder endnu et kill i runden. Tre stykker til ham. Og Opa, der så gør det, som de plejer at være så gode til. Det er netop at nappe endnu en pistolrunde. Vi har sådan en force-runde. Og modsatte side. De har altså godt nok kastet en masse utility. I hvert fald nogle par smokes, der bliver brugt ud i midten til at starte med rygsud. Der er så gammel flasken holdkammerater ude i midten. Der har vi altså en, der står med scouten af hovedet. Lidt en skam, de kørte på den første gang. Så var der altså mulighed for at finde åbningskæld. Det er måske bare Opa. Vi er altså bare... skal være vant til at se, at de laver det her langsomt pik. Men der kommer lige pludselig en øl, lægger det hele fuldstændig for ham ud. Han må ikke få lov til det her. Barry der altså også bliver tagget helt ned low på HP'en. Det er altså kønt at se på. De altså lige pludselig står tilbage. Men nærmest kun 2,5 spiller for det her Opa-mandskab. Og de er så klar på, at der lige pludselig en, der lister igennem ned i midten. Og må simpelthen ikke få lov til det her. Der skal altså gå noget hurtigere med, at han får traded. Men det er selvfølgelig, fordi de nok højst sandsynligt får kommunikeret. Hvis de skal gribe det her an. De skal altså stadig passe på, de her deagles, de kan altså virkelig slå hårdt på langdistancen. Det er altså Tauson sammen med Notan. Det er altså de to, der virkelig skal ind og skyde hårdt fra sig lige nu. Kommer altså også stille og roligt ind, mens vi altså har Barry, der står om og gemmer sig på korten. Prøv lige se, hvordan de altså lister sig ind tæt i smoken. Og der er altså ikke rigtig kommet nogen rotation heller. Det gør altså lige på, at de får pladsen at arbejde med. Notan får måske den første vinkel. Får i hvert fald en rotation her. Kommer altså også lige med et kæmpe spray. Og prøv lige at se, hvordan de altså så bare får overtaget Sarte bagefter. Informationen bliver altså givet videre. Barry finder altså også ind i mellemtiden. Og så kan det altså godt være, at vi lige pludselig har haft det her solospil ned i midten. Mere får de altså ikke lov til bagefter. Får nok Barry, der lige ryger ned. Men det er altså heller ikke ham, der havde det store våben. Igen markerparet ind på det her B, så er godt kaldt af Barry. Altså, får styr på, at de altså bare skal køre langsomt ind. Og så står han altså bare bumstille. Og venter på, at han kan skyde dem i ryggen. Får han med tre runder bestemt muligheder for den fjerde også. Hvis de altså ikke lige kommer til at tage en for hurtig beslutning. Tauson, der altså har scouten, der altså hurtigt kan komme ned. Og se, om han altså kan få lavet noget skade igennem porten. Det er altså lige et mandskab, vi har på set til siden, der altså lige skal snakke noget alvor til hinanden. Skal jeg altså huske på, taber de det her map, så er de altså ude af turneringen, mens Opa, de altså er videre. Og det vil vi selvfølgelig gerne have set med danske briller. Rygsutter for lov til at få scouten når så Kæler får peaked. Men de vælger altså nok bare at tage runden fuldstændig mod igen. Det her Opa-mandskab, som de altså godt kan lide at spille den. Det er altså ikke hver dag, vi ser dem rush afsted. Fordi de gange, hvor vi har set dem rush afsted, der har det altså ikke været helt koordineret. Jeg tror et eller andet sted, det er ganske fornuftigt, at de altså får de her AK'er sat i spil. Så det er Tauson og Notan. Og ligeledes Barry, der altså gerne vil noget fremad. Altid Barry. Det er altså næsten altid ham dernede at have den første kontakt. Han mister godt nok en masse HP stå. Det står i sin egen Molotov. Det er 30 HP, han smider væk. Men han måske lige tager en lidt for hurtig beslutning om at køre ud og få spottet midten. Og det er det, jeg nogle gange har nævnt lidt for det her Barry-mandskab. Eller for det her Opa-mandskab. Det er en lille smule ærgerligt, at det altid er Barry, der skal frem og finde informationen. Men det er selvfølgelig, fordi han håber, at de her unge knatter, de selvfølgelig bare kan få traded. Og finde noget bagefter, fordi Barry han er så giftig med den her utility brug til sine holdkammerater. Nå, prøv lige at se her. Ind på B-side kommer der så altså til at foregå et split mod B-side. Der står en masse spiller herude. Tauson kommer ind, giver sig skud i ryggen. Finder dog til gengæld to ind på sidet. Fuldstændig lockdown. Mister altså kun få spillere på det. Barry godt nok low. Rikso ryger så også ned i mellemtiden. Jeg tror altså, de kan være ganske godt tilfredse med det her. Det var så stærkt ind på B-side. Og alligevel så kommer de altså meget helskindt ud af det. God runde, men det er altså nu, vi altså virkelig skal se, hvad de har, hvad der skal til det her SC-mandskab, der altså skal byde sig ind i kampen, hvis de altså overhovedet har noget, der skulle have sagt. Så naturligvis købte AVP'en op med det samme rygsug. Den holder også en lille smule igen.